Når du vil livestreame på Facebook eller YouTube, er der tre basic ting, du kan gøre for at forbedre oplevelsen af din livestream. Det ene det er lyden, det andet er lyset, og det sidste er at stabilisere og have et roligt billede. Og der vil jeg vise nogle helt basic tilbehørsting for Focus Nordic. Hvis vi starter med at kigge på lyd, så de tre typiske mikrofontyper, man vil bruge, kunne være det trådløse, eller det kunne være den traditionelle shotgun, du kan sætte oven på dit kamera. Du kan også bruge en speakermikrofon, så kan du lege Ip René Cairo, hvis det er det, du vil. Hvis du bruger din smartphone, når du livestreamer, så findes der et genialt trådløst system for Saramonic, der hedder Blink 500. Her har du en sender og en modtager, som helt enkelt kan bruges på din smartphone. I det her tilfælde er det med Lightning til din iPhone. Du sætter modtageren ind i Lightning-stikket, og så har du senderen, som du kan placere på dig selv eller på vedkommende, der skal snakke. I senderen er der indbygget en mikrofon. Der er også en indgang, så du kan sætte en knaphåndsmikrofon til, hvis du hellere vil det, altså ligesom jeg er her, og den følger selvfølgelig med, når man kører sættet. Udover at man har en sender og en modtager, så kan man sætte endnu en sender til. Det vil sige to sendere, der sender til samme modtager. Og det er ligegyldigt, om du har den til smartphone, eller om du har det på dit kamera. Det her det er så modtageren til mirrorless eller DSLR-kamera. Til din smartphone eller tablet kan du bruge den lille Loom Cube R. Ekstremt kompakt lille LED-lys, som du kan montere via en sugekop bag på din iPad eller din iPhone. Den har en simpel sugekop-funktion heromme. Og det gør, at du kan montere den bag på din smartphone, eller du kan sætte den bag på tableten. Den bliver leveret i det her, for eksempel i det her Loom Cube R Conference Kit. Udover Loom Cube R'en er der i kittet også en diffuser med, så man lige kan blødgøre sit lys lidt. Og der er også en orange diffuser med, som gør det lidt varmere, hvis man ønsker en lidt varmere tone i sine optagelser. Hvis du bruger dit DSLR eller dit mirrorless kamera, når du livestreamer, så kan du for eksempel bruge Loom Cube Panel. Selvfølgelig et lidt større LED-lys, men stadigvæk til at putte oven på dit kamera. Loom Cube Panel er et ret kraftigt LED. Lige nu står den på 5%, og jeg kan som sagt køre den helt op på 100%, som den er nu, og det er meget skarpt. Kører du 100%, har du cirka 1,5 times batteritid. Kører du ned, som for eksempel jeg gør nu, hvor jeg er helt nede på 5%, men stadigvæk får en pæn lyskilde, så har du 7,5 time batteritid på sådan et panel. Du kan også se den hernede. Der er også en diffuser med. Hvis vi kigger bagpå, jamen så kan du på selve panelet kan du ændre lysstyrken, som sagt fra de 5% og op til 100% styrke. Du kan også ændre dine kelvingrader, som arbejder fra 3200 kelvingrader op til 5600 kelvingrader. Nu har du styr på lyden og på lyset. Det sidste vi skal have styr på er stativet, så du får et roligt billede, når du livestreamer. Her er der selvfølgelig en hel række muligheder, du kan benytte dig af. Er du i et studie, vil jeg klart anbefale, at man bruger et godt, solidt træfod, som kan stå permanent. Det er også en mulighed, at man kan bruge et bordstativ, som fylder det lidt mindre og er fleksibelt. Joby laver de velkendte Gorilla Pod-stativer.
De har også lavet en serie, der hedder Griptight, som giver dig mulighed for at have stativer med holdere til både smartphones og tablet. Hvis du bruger et DSLR eller et mirrorless kamera til at livestream, så sikrer dig, at du bruger et kamera, som har et fuld HDMI output. Et kamera, som ikke har tendens til at overheate, og som har et godt batteri, der holder længe. Til de optagelser, vi har lavet i dag, har vi brugt en Panasonic Lumix GH5. Jeg håber, I fik lidt ud af det. Vi skriver alle linksene i postet på alle de tilbehørsting, som vi har vist jer i dag. Ha' det godt. Vi ses.